sagde mig godt. Fik du en trusser med? Ej. Fik du et rødt trus med? Fik du den med? Ja, det tror jeg nok. Jeg glæder mig til, når vi ser grin. Hej, Marcus. Din dejlige dreng, der skal du sige noget igennem. Jamen, det er slut nu. Ja, du kan tage makro. Sluk den der apparatur, der er ikke også der er liv i den nu. Nej, det kan sgu ikke noget. Vi skal skåle nu. Vi skal sgu se, hvad der sker bag. Poul Erik. Bag kulisserne. Poul Erik. Jeg er bag kulisserne ved de store kunstnere. Poul Erik. Han er her ikke. Han er der. Vi nipper lige nupper lige en snaps. Helt godt, jeg kommer lidt på, fordi 10 cm er stor, den er faktisk. Hvor er det op? Og det der klaverstol, det er din her. Nej, Det er opråberen stol. Det er jeg. Den er skole, den er ved det bord der. Nå jo, det er min. Det er mit overstol, ja. Det er korrekt. Og det tager vi lige i morgen. Det er lige stor. Jamen, den har vi bare stået stille og roligt i morgen. Det tror jeg ikke, jeg giver i aften. Markus, skal du have en også? Skal du tåle? Hej, tak. Du vil hellere tage en fimmel der, hva'? Fimmel. Hvad med en? Ja, det er mest lige simpelt. Folk Jeg ved ikke, hun skulle til fødselsdag. Hvad med dig? Så hun rendte hurtigt ud. Jeg var Karen. Jamen, hun vil ikke snappe. Skål. Skål! Skål, Markus. Skål, Birte. Ja. Hey, nu er det ikke.